jungle. See how it's come. The Latin name of this wood we call Saphilia, like chemical reaction also. But when we mix little acid, Chemical. yeah. But the powder we use for natural painting. We have to mix some or calcium. This is the calcium, and then we come to the violet, and we mix various other things. This paint natural paint. Den her bygning, det er Prakama Bahus hovedpaladsbygning. Og den har antageligvis været på 7 våninger, 7 etager. Vi ser ikke alle 7, vi er jo på markplan her på stueetagen her. Og så ser jeg der, hvor hullerne har været. Da Siddhartha Gautama blev født, ham som senere blev Buddha, der hvor han satte sine 7 første steg, sine 7 første trin, der voksede op en lotusblom. Og så blev den sendt på rundrejse i hele Japan. Så kom det til et punkt, hvor man var lidt rent og lidt bange for at blive vist fra største. Og så valgte man at give den indsats, hvor langt det gjorde man og til eksempel det tandtempel her, der hvor det står til en halv gammel ud, 8 dage. Det betyder vendigen 8 dage, 8 dage for det sidste. Nej, det er ikke det. Der findes ingen andre, der putter sådan noget. Der er mange, der putter op i. Så den er vel... Det er faktisk lavet i samme form som først en stupa bakom i Dagobah, så et ficus religiøse blad. Det kommer I ihåg, I husker, jeg rigte det, jeg tegnede. Og der er nogle små svankede olielamper på, man hælder kokosolie i, og så tænder man el til det. Og hvorfor gør man sådan? Hvorfor gør man det ved buddhisttemplerne? Ja, I vil se det i morgen, I kan det. Og der gør man det endast for Buddha. Han er jo oplyst, både med information, og så lyser han op. Han giver lys. Nej, hos dig selvfølgelig. Det som vi står med her, det er fra frugten som er der. Og det her, det er kakao. Okay. Som I kan se her, du har I kakaostenene som findes her. Og i hver frugt, som er 2 ulike sorter her, som giver 2 ulike sorter af farver, når man skal producere kakaopulver. Så er der omkring 45 til 45 til 50 sten i en her. Så i så anvendes det som medicin, som sagt fra lidt gang her. Nu tager han det mest på engelsk, men jeg kan oversætte lidt sådan, hvor jeg kender, jeg føler, der er behov af den. Vi har også lidt oversigter på det her, men jeg tror, vi skal fikse frem nogle lidt siden. Jeg tror faktisk, vi har nogle på svenska, måske, eventuelt. But Sri Lankan curry for a cooking, take a clove, cardamom, nutmeg, cinnamon, ginger, even garlic, onion, green chili, fresh curry leaves, salt, then lime or vinegar. Mix together, and first where it is fried with the coconut oil, and second mix the coconut milk,
then close and boiling about 10-20 minutes. That is okay.